Jeg er for kendt til det her sted. Hvad er det fra? Jeg vil rigtig gerne have Vismand med. Nå. Fucking kont. Hvis jeg tror virkelig, det er din rank, der har trækket sig så langt ned. Nej, ikke nogen rank. Du har trukket. Nej, nemlig. Trukket ikke også? Du er bare du er så fucking iskold, mand. Fuck. Der kommer en til. Boller. Du ligner en evnesvag på dit billede, ikke? Men B med mig. Tag Nate med dig, der er B med mig. Hvorfor løber vi alle sammen B? Nej, det er mig, der er B sammen med Løbæk. Nok fordi de kommer B. Du har sådan en gasmask på, det er mega nice. Det har du også, Skattermand. Så er vi gasmask på rødderne. Ja, Gas. så kan vi prøve det, og så er der ikke nogen, der lugter noget. What the fuck? Hvad? Dude.